jeg synes, jeg har fået rigtig meget ud af dagen. Startniveauet, da jeg kom, var meget, meget lavt. Nu går jeg, og så har jeg lavet en film. Det synes jeg er fedt. Dagen har været god. Altså, vi startede jo med at få vist, hvordan man laver en simpel optagelse. Om det så er et interview, eller det var en præstation direkte til kameraet, hvor vi skulle kigge i kameraet. Og så var der også et eksempel på en reportage. Så de tre rimelig let forståelige former var gode. Og så skulle vi prøve af med det samme og selv sætte kameraet op på stativet og lige teste lyden af og sørge for, at vi fik lys ind i hovedet i stedet for bagfra. Nogle helt gængse ting. Sådan 4-5 huskeregler. Værsgo at gå i gang. Vi har fået en god indføring i optageteknik. Hvad er det, der er, når man optager med mobil? Hvordan anvender vi den rent praktisk telefonen til at få en god video i hus? Men også, hvordan placerer vi vores interviewperson, hvis det er det, vi har fat i? Hvordan sørger vi for at få nogle fornuftige dækbilleder med hjem? Og hvordan får vi noget ordentligt lyd i kassen? Jeg synes, at for de forudsætninger, jeg havde, da jeg kom, som var ingen, så er jeg kommet et langt stykke vej. Vi arbejder ikke med film i virksomheden på nuværende tidspunkt. Men der er ingen tvivl om, at når jeg kommer hjem i dag, så skal vi til at gøre selv. Nu kan jeg gå hjem og lave film.